Her i opgave 2, så opgave B, der skal jeg så undersøge, om fx er løsning til den her differentialligning. Og det første vi gør, det er så til fx og differentiere den, som så bliver og det vi så gør nu er at sætte vores f-mærke ind på y-mærkets plads, og så vores fx ind på y's plads i hele den her meget lange løsning. Så der kommer til at stå meget lang. X n. Og det skal så være lig med 0, og nu er der så meget, meget lidt plads. Og så når vi regner de her to ud, de to parenteser, så kommer til at stå x i tredje plus 8x i anden minus 5x minus 9x i tredje plus minus 12. Minus 12x i anden plus 15x og så minus 18 plus 4x i anden minus 10x plus 18 er lige med 0. Og nu tager det så lidt lang tid, men hvis vi forkorter den her, så går 9 ud med 9. Og hvad det hedder, de her plus 15, de går ud med, hvad det hedder, så fucking stor. Ja, 12, minus 12, de her to, de bliver så sat sammen til plus 12, så de går også ud med hinanden. Og minus, eller plus 15, det går så ud med minus 15 med 10 her, og de 5 her. Ja, de der to, de er allerede gået ud med hinanden, og så har vi så til sidst de 18 her, der går ud med de 18 her, så der kommer til at stå 0 er lige med 0, hvilket så vil sige, at vores fx er lige med 3x i tredje plus 4x i anden minus 5x plus 6 er den rette løsning til differentialligningen xy mærke minus 3y plus 4x i anden minus 10x plus 18 er lige med 0.